Klar. Det er lidt for tæt på, Silas. Der. 3, 2, 1, nu. Ja. Ramte jeg dig? Den sidder inde i min hånd. Nej, Silas, den sidder inde i min hånd. Nej. Men jeg ramte også glasset. Den sidder inde i min hånd. Så sådan der. Den er blevet helt flad. Ja, den er prallet af på glasset. Hvis jeg ramte hånden lige, så var den gået igennem, tror jeg. Den er prallet af på glasset. Ja. Altså. Og glasset gik ikke i stykker. Nej, det er glasset, det gik i stykker. Nå. Det skal vi Så vi bare et plaster på. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Nice. Det var sådan, det skulle have været. Ja.